Nana, du er lige blevet nummer 3 her i Hagen med Zack. Det er kun tredje start, som vi har haft. Ja. Kan du ikke sige lidt om turen i dag? Jo, altså jeg var ret spændt på i dag, fordi som du selv siger, det er kun tredje gang, jeg er reddet op og midten på ham til stævnen. Og ja, så man ved jo aldrig, men han var virkelig bare en guttermand derinde, og jeg synes virkelig, jeg havde en god tur. Jeg får lidt dyr fejl i turene, fordi jeg ikke sådan helt for forberedt ham ordentligt, tror jeg. Men ellers synes jeg virkelig, jeg havde en god tur, god pjat passage, og flød godt hele vejen rundt, og ja, han var rigtig glad for at være afsted igen. Så. Nu har I kyr her på lørdag, men hvad tænker du sådan lidt fremadrettet også? Jamen altså, nu har jeg da i hvert fald den sidste OL-kvalifikation, så jeg drømmer da helt vildt om at ride med til sommer, men jeg tager et stævne ad gangen, og så må vi se, altså så må resultaterne jo, vise det eller ikke, så, men jeg krydser i hvert fald rigtig meget fingre. Nu er det første gang, du skal ride 6 kyr på lørdag. Er den svær at køre? Ja, den er rigtig svær, det er den. Jeg havde haft den igennem et par gange derhjemme, og den er svær, men den er jo mega fed, når den kører, så jeg håber, jeg kan få det hele til at spille.